Folkens, vi skal være tjenere i dag. Og vi skal sådan set ikke bare være tjenere. Vi skal faktisk være tjenere for Shadys MC. Shadys har altså fundet på 10 ting, vi skal lave, imens vi tjener for en dag for Shadys. Og nogle af dem er ret svære. Og I skal virkelig også glæde jer til sidste video, for der kommer alle mulige hemmelige baser og TNT, og jeg ved ikke hvad. Det stikker fuldstændig af det her. Hvis I gerne vil se flere tjenervideoer i fremtiden ind i Minecraft, så vær sikker på at lige at smide et kæmpe like allerede nu. Så det er i hvert fald noget, der nok skal komme meget mere af i fremtiden. Og hvis I er nye på kanalen, så ved jeg ikke lige, hvorfor I ikke er subscribet. Hop da lige ned og subscribe, venner. Det er gratis, det er fedt, og det er lækkert, så kommer man altså ikke glip af nogen videoer i fremtiden. Det bliver simpelthen bare lige sige, lad os så komme i gang med at være tjener for en dag for Shadys MC. Hallo alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, venner, der skal vi altså være tjener for en dag for Shadys MC. Og jeg har trukket mit fine tjenertøj. Ja, det er vi simpelthen. Vi står her i tjeneroutfittet, og vi står midt ude i en skov. Hvorfor i hele verden står vi midt ude i en skov? Det er der altså en speciel årsag til. Det er altså fordi Shadys han åbenbart bor langt ude i skoven. Altså han bor helt vildt langt ude i skoven, hvor kravene simpelthen vender, og hvor det bare er mega langt ude på landet. I hvert fald så skal vi simpelthen være tjener for en dag for Shadys MC i dag, og han har simpelthen fundet 10 ting til mig, som jeg simpelthen skal gøre, og I skal virkelig glæde jer til de sidste ting, fordi at hold nu op, altså der er alt muligt med hemmelige baser, og jeg ved ikke hvad. Så det skal I virkelig, virkelig glæde til. Der er rigtig mange slemme ting, som vi skal have på programmet i dag i hvert fald. Men den allerførste ting, den er heldigvis ikke så slem. Det er egentlig bare, at vi skal rense hans pool. Så nu løber vi altså over til hans hus, fordi det er simpelthen det her hus her. Prøv lige at se her. Altså han har da et mega mærkeligt hus, men i hvert fald, der er en skorsten, der er en fin hund, der sidder der. Okay, og så har han altså et hus her, og der, okay, der er hul i taget. Okay, det ved jeg ikke lige om jeg mening. Så har han en ovn, han har en seng i hans farve, og så har han simpelthen en test her. Hvad der? Okay, det er ret gode ting, han har liggende her. Jeg tænker lidt, altså, hvis nu vi bare lige låner dem til den her video, tror jeg så ikke godt, at det er måske er sådan, okay, jeg ved det ikke, den behøver vi egentlig ikke. Sådan der, og det ved jeg ikke, det behøver jeg nok ikke lige at bruge. Men i hvert fald, så den allerførste ting, vi skal lave for Shadys MC i dag, det er simpelthen, at vi skal rense hans pool. Og ja, vi skal simpelthen rengøre den, vi skal have renset den, og poolen, den er simpelthen her. Ej, okay, det er godt. Okay, det okay, det er virkelig, virkelig en lille pool, han har simpelthen. Men oh my god, Shadys har en pool. Se hvor sej han er. Og så er den bare 4x4 blocks. Ja, okay, nå, det er i hvert fald en mega lille pool. Og den er heldigvis ikke så beskidt igen. Så vi skal heldigvis ikke gøre så meget. Det er egentlig bare lige at rense det her. Sådan der, så er den jo sådan set renset. Altså, og så kan man simpelthen ligge her. Og jeg ved ikke hvad, altså, okay, så hans pool, den er simpelthen renset nu. Altså, ja, værsgo Shadys, det var da meget nemt. Hvorfor gjorde du det ikke bare selv? Altså, det var legit 3 klik med venstre klik. Musen. Ja, well, det var ret nemt det der Shadys. Lad os hoppe videre til næste udfordring, som han har fundet til os. Næste udfordring er skaff 64 oak logs til min brændeovn, har han skrevet. Og vi har lidt et problem lige nu, fordi vi står midt i sådan en spruce forest, aka en dark oak wood forest. Og altså, der er jo ikke nogen oak logs her i nærheden. Jeg spottede et heroppe i hvert fald, men vi skal bruge 64. Heldigvis har vi det her tools her. Altså prøv lige at overveje, hvis vi bare skulle bruge hånden, ikke? Altså det vil ikke være så sjovt. Det vil faktisk være rigtig nederen. Men det er mega sødt af ham, at han lige vil udlåne de her tools her til os. Fordi det vil han 100%. Han bliver slet ikke sur over, at vi lige har lånt den. Det tror jeg da i hvert fald ikke. Altså, det kunne han ikke finde på at blive. Det tror jeg i hvert fald ikke. Der er et oak-træ mere herover. Vi skal altså have 64 af de her logs her. Og altså, hold nu op. Det er heldigvis ikke sådan lige så slemt som Mr. Spyplans. Altså, da vi var tjener for Mr. Spyplan, det tog mig rigtig, rigtig mange timer at klare nogle af de udfordringer der, som han havde. Det var virkelig, virkelig slemt. Så altså, jeg skal ikke brokke mig over det her. Det skal jeg ikke. Jeg burde i hvert fald ikke brokke mig. Men jeg tillader mig at gøre det sådan lidt alligevel. Fordi 64, altså kunne det ikke bare have været 32? Hvorfor skal han bruge 64? Der er mange får her. Er der flere oak? Der er bare ingen oak træer her i nærheden. Altså jeg har fundet halvdelen af det jeg skal finde. Og nu kan jeg ikke finde flere. Der er et mere herovre. Der er 2 mere. 3. Okay, der er masser herovre. Masser af oak træer herovre. Men altså, I skal virkelig, virkelig glæde til sidst i den her video. Fordi jeg har læst nogle af de ting, som han har skrevet, jeg skal gøre for ham i dag, mens han er væk fra sit hus. Og nogle af de ting, de indebærer altså hemmelige baser, og jeg ved ikke hvad. Og altså, det skal jeg glæde til, fordi at jeg er også selv lidt sådan, altså, hvordan i alverden skal jeg lige gøre det. Men det må vi finde ud af i løbet af den her video. Jeg tænkte bare, at vi skal simpelthen bare i gang med dagen. Og ja, jeg stod tidligt op og det hele. Vi stod tidligt op for at skulle
skulle hakke oaktræer. Yes, jeg har glædet mig hele dagen til at hakke oaktræer. Altså, jeg elsker bare at hugge træer. Altså, det gør jeg virkelig. Det er faktisk det, som jeg allermest elsker i hele mit liv. Nå, i hvert fald, vi har simpelthen... Nej, vi har ikke skaffet det. Ej, jeg troede lige, vi var færdige. Vi mangler bare sådan lige lidt... det er det kæmpe oaktræ. Ja tak, præcis. Så gør vi sådan her, så kommer vi lige en blok højere op. Og hvor mange er det, vi mangler? Ej, det var jo ikke engang sådan kæmpe. Det var bare sådan... Ej, okay. Og der er endnu et her. Okay, vi mangler 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vi er done. Okay, sådan der. Vi skal... Hvor blev den sidste af? Den er der. Tænk en gang, hvis vi bare ville løbet hele vejen tilbage til huset uden den. Og så, ja, mangler vi en. Okay, det ville være rimelig nederen. Nå, vi er i hvert fald færdige med challenge nummer 2. Og vi skal altså videre til challenge nummer 3. Eller sådan ting nummer 3. Tjener ting for en dag nummer 3. Nå, okay. Det rimede bare. Men i hvert fald, den tredje ting, det er at reparere mit tag. Det er utæt, og der kommer vand ind. Altså, umiddelbart, så ser det ikke ud, som om der kommer vand ind. Fordi, altså, det regner ikke. Nej, i hvert fald, vi skal altså have lappet hans tag, åbenbart. Og det ser ud til, at det er spruce wood. Er det ikke det? Det er spruce wood, der skal lappes der. Ja, og så er det... Okay, så spruce, stairs, og så oak wood. Og oak wood, det har vi jo sådan set. Nå, nej, det var til hans brændeovn. Ej... Okay, nå, jamen det var til brændeovnen, så det kan vi ikke. Altså, der stod nemlig, skaff mig 64 oak logs til min brændeovn, og det har vi ligesom gjort. Så nu skal vi ud og finde noget mere oak. Altså, hvorfor tog jeg ikke bare lige lidt ekstra med? Det kunne jeg godt lige have gjort. Det er det i hvert fald taget, og så skal vi lige, der er et oak træ herover, så skal vi simpelthen lige have skaffet det. Og så kan vi altså have lige, altså så skal vi lige have lappet hans tag. Det burde være sådan rimelig hurtigt klaret, fordi det er sådan, altså det er ikke så slemt igen. Det er ikke sådan nogle svære ressourcer at skaffe, og det er rimelig nemt at lave. Så jeg tror, det vi lige gør, det er, at vi gør sådan der. Så laver vi et crafting table. Der, og så kan vi lige gøre sådan der. Og så skal vi bruge stairs, eller hvad? Er det sådan her? Jeg tror, det er sådan her, vi skal bruge. Altså de her blocks her, det er jeg ret sikker på. Og så kan vi lige prøve at lige blokke os op her. Bare lige for at se. Okay, så det vi skal have gjort, det vi skal have lappet, det er selvfølgelig den her. Ser det ud til. Og så er det bare det her, eller hvad? Er det synes bare det? Er det lappet her? Det er lappet der i hvert fald. Det er lappet ovenpå. Og så fjerner vi lige den der, for den ser lidt dum ud. Okay, I er bare blevet gode venner, eller hvad? Hvad hedder du egentlig? Fido? Okay. Hunden Fido, det er så i orden. Og nu bliver det også nat. Spørgsmålet er, om jeg må sove i hans seng. Ja, det må jeg godt. Det er bare... Hov. Vi kan ikke sove endnu. Nå, i hvert fald, taget er lappet indvendigt, taget er lappet udvendigt. Vi er færdige med den challenge, simpelthen. Okay, vi skal videre til den næste. Det er at teste min nye vippe ved poolen. Jeg skal være sikker på, den... knækker. Den ikke knækker. Okay, jeg skal være sikker på, at den knækker. Okay, tak, Shady. Så kalder du mig bare tyk, eller hvad, sådan, så den knækker. Jeg skal være sikker på, at den ikke knækker, når jeg skal bruge den. Okay, jamen, det tester vi da bare. Det er slet ikke, fordi den er høj eller noget. Det skal du slet ikke tænke på, Shady. Og der er kun én bloks vand hernede. Altså, du behøver slet ikke at tænke på, at jeg bare knækker mine ben af at lande det vand der. Men det er helt okay. Jeg er da din tjener for en dag. Selvfølgelig skal jeg da gøre det. Altså, det er da klart. Og ja, vi skal jo bare kravle der. Hvad står der? Alderskrav. Mindst 2 år. Mindst 2 år, hvem? Der er der ikke nogen 2-årige, der kan klare det her spring her. 2 år, og sådan bare 40 meter høj. Altså, hvad foregår der? Altså, hvad tænker han på? Er det ham selv, der har sat det alderskrav op? Eller er det sådan Sundhedsstyrelsen, eller hvem der lige har været ude og sat sådan en skilt op? Altså, det giver jo ingen mening. Det er jo et vanvittigt alderskrav, det der. Hvad i verden foregår der? Det er jo mega højt op, det der. Altså, jeg tør jo ikke engang næsten. Og nu bliver det nat, nu skal jeg ind og sove. Jeg tror lige, jeg sover på den. Og så tager jeg lige og tester den der vippe der i morgen. Det tror jeg simpelthen bare lige, jeg gør. Og tænk lige set. Men teknisk set, så er jeg jo ikke tjener for Shady's Mia. Nu er der jo gået en dag. Ah, okay. Vi bliver nødt til at klare alle hans udfordringer, fordi teknisk set, jeg er tjener for en dag for Shady's. Nu er der sådan set, nu er vi over på dag 2, men jeg har jo ikke klaret mine udfordringer. Så teknisk set, så er jeg har faktisk mislykket dagen i går. Ja, men heldigvis så er han væk en hel weekend, ikke? Så vi har masser af tid. Ej, i hvert fald, vi skal teste hans vippe. Det er altså ting nummer 4. Og lad os prøve at kravle herop. Ej, men altså, der er jo højt. Der er jo mega højt. Altså, hold nu op. Hvis det var i virkeligheden, ikke? Jeg vil knække mine ben af det der. Og jeg vil slet ikke ture det her. Jeg vil slet ikke... Prøv at se, det er højere, end hvor skyerne går til. Eller hvor... Eller ikke skyerne, altså. Men hvor de der, altså, røgting går til. Okay, og den her vippe, den er alt for forkert placeret. Altså, prøv lige at se, hvis man hopper ud her, ikke? Så lander man jo der. Nå, i hvert fald. Okay, ja. Yeah. Well, den knækkede ikke. Den virkede. Ja, yeah, det var en perfekt vippe. Godt arbejde, Shady. Godt bygget. Jeg synes, det var en god vippe. Hold nu op, den var sjov. Og alderskravet, det var åbenbart 2 år. Ja. Yeah. Well, det er jeg måske lidt uenig i. Altså, prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet. 2 år. Hvis det her, det var i virkeligheden. Hvis du var 2 år, der er der kigger med. Vil du ture det her i virkeligheden? Altså, prøv lige at... Altså, I skal tænke på, at jeg er så høj her, ikke? Så det her, det er 2 meter, 4 meter, 6...
8, 10, 12, 15. 15 meter. Det er en 15 meters vippe. Vil du klare det som 2-årig? Prøv lige at hoppe ned i kommentarfeltet og skrive, om du vil kunne klare det. Jeg tror ikke, jeg vil. Eller jeg ved, jeg ikke vil. Altså, det er 100%. Nå, vi skal videre til den femte ting. Læg nyt gulvtæppe på i mit hus. Okay, det vil så sige, vi skal have noget uld. Og vi skal have noget farve. Nej, det behøver vi jo sådan set ikke. Vi skal bare have noget uld. Okay, og vi har nogle får herover, ved jeg i hvert fald. Men til gengæld, altså vi har ikke nogen shears eller noget. Så jeg ved ikke lige, så må vi jo bare slå fårene ihjel eller hvad. Der er i hvert fald en masse forskelligt uld her. Så vi får et uld der, og vi får et gråt får og noget brunt uld der. Og er der flere får? Der er seriøst ikke flere får. Vi må lige lede efter nogle flere får. Nu har vi sådan set slået dem her ihjel. Det var super smart. Men vi kan jo ikke rigtig gøre andet. Ellers så skulle vi til at finde iron og sådan noget der. Og det er der sikkert deroppe. Altså det kunne lige passe, ikke? Hvis der var iron lige deroppe i de der bjerge deroppe. Nå, vi finder bare nogle flere får. Altså det tror jeg nærmest er det hurtigste. Okay, der er simpelthen geder heroppe. Oh my god, de giver ikke uld. Gør de det? Ej, det gjorde de så ikke. Ellers så var jeg bare uheldig. Okay, geder giver ikke uld. Øv. Men der er simpelthen geder heroppe. Det kan vi bare ikke rigtig bruge til noget. Der er kul derover. Ej, hvis der lige er noget iron, ikke? Hvis der er noget iron, så kan vi jo sådan set bare lave en shears. Men det kræver stadigvæk, at vi finder... at vi finder, hvad det hedder, nogle flere får jo. Fordi at ellers så er vi jo bare sådan lidt ligegyldigt. Er der iron her? Okay, der er virkelig mørkt i hvert fald. Det kan jeg da i hvert fald skrive under på. Men der er ikke noget iron. Nå, vi bliver nødt til at finde nogle får, og så er det simpelthen bare det, vi gør. Venner, vi har fundet får, og nu slår vi dem simpelthen bare ihjel. Fordi der er heldigvis masser af får her, og vi kan sådan set bare tage uldet. Og så burde der være nok til at dække hele hans gulv ud. 5. Det vil sige, det er... Hvor meget er det? Det er 6 stykker carpet, tror jeg. Og det er rigeligt til det størrelse hus, han har. Er det ikke det? Altså, fordi han har et ret lille hus jo. Så jeg tror, det er rigeligt. Jeg tror, vi løber tilbage, medmindre vi finder nogle får på vejen. Er der får derovre? Spottede jeg lige nogle flere får? Eller er det køer? Der er køer og grise, men ingen får. Der er også en ræv. Okay, tænk engang, at jeg kan finde ræve, men ikke nogen får her. Eller hvad? Er der nogen får? Der er ikke nogen får. Men det er jo også fordi ræven har spist fårene. Jamen altså, det er jo også bare mega typisk, at der er flere end mig, der er ude og kigge efter får lige nu. Nå, i hvert fald, vi skal bare lige hurtigt tilbage, og så ligger vi simpelthen carpet i hele hans hus. Der er også ulve her. Altså, jeg har fundet alle dyr, undtagen... Nå nej, jeg har også fundet får. Ja, men i hvert fald, jeg har fundet alle dyr nu åbenbart. Og der er lava den. Okay, yes. Men i hvert fald, hans hus, det skulle bare gerne ligge heroppe. Vi er løbet lidt langt, men vi burde godt kunne finde huset igen. Og vi er tilbage, venner. Det vi gør nu, det er, at jeg lige sætter crafting table der. Så gør vi sådan her. Der og sådan der. Okay, så 6 stykker carpet. 1, 2, 3. Seriøst, er det bare det? Jeg kan jo ikke rigtig sætte andre steder. Nå, ja. Værsgo, Shadis. Jeg har lagt gulvtæppe i dit hus. Vi skulle sådan set kun bruge... vi skulle faktisk ikke engang bruge særlig meget uld. Nå, vi har i hvert fald klaret den. Vi skal videre til næste udfordring. Det er simpelthen, at min hund Fido mangler mad. Skaff noget mad til ham. Værsgo, Fido. Værsgo. Sådan der. Var det bare det? Var det seriøst bare det, Fido? Skulle du bare have et stykke kød, og så var du glad, eller hvad? Okay, det var altså også en nem udfordring. Det har vi jo sådan set allerede klaret. Nå, i hvert fald, vi hopper videre til den næste så. Og det er sæt 64 TNT i Emils base for mig, så han ikke ved, det er fra mig. Okay, det tror jeg ikke. Emil, han bliver super, super glad for. Men det er nok derfor, at Shady har samlet så meget TNT her til os. Okay, så hvor er Emils base nu henne? Okay, Emil, han har en tendens til at bygge hemmelige baser jo. Og jeg synes, jeg har hørt en lille fugl synge om, at det skulle være mod øst. Eller også så er det vest. Okay, vent lidt. Elle, Belle, Maja fortælle. Jeg kan ikke mere. Den her vej går vi. Okay. Okay, jeg tror det er herovre, men jeg er altså ikke 100% sikker på, om Emils base ligger herovre. Emils base, den er nemlig sådan... Altså, han elsker at bygge hemmelige baser, og han har i hvert fald også bygget en hemmelig base ind i den her verden her. Jeg ved bare ikke lige, hvor præcis den er. Men ja, vi skal nok prøve at... Men det ligner... Det ligner, det er... Altså, jeg har nemlig været dernede en gang før. Det ligner altså, det er det her sted her. Det kunne godt tyde lidt på det. Hvordan er det nu lige... Der er en eller anden... Nu har jeg det rigtigt. Herom bagved, der er simpelthen gemt en lever. Og så åbner der... Yeah! Okay, prøv lige at se her. Det er altså Emils hemmelige... What? Han har mange diamanter. Okay, nå. Det er Emils hemmelige base. Og ja, okay. Altså, skal vi lige snakke om, hvor fed den her indgang er. Prøv lige at se her. Man trækker altså i sådan et hemmeligt håndtag, der er herom. Og så er den bare skjult.
Det er faktisk ret cool. Det synes jeg. Altså, Emil han har gjort det ret godt her. Det vil jeg altså sige. Nå, det her er altså Emils hemmelige base, og vi skal altså springe den i luften. Jeg tror han er ret glad for den. Men ja, der er bare sindssygt mange diamanter. Det er lidt synd, men ja, vi Shady's tjener for en dag, så vi bliver simpelthen nødt til det. Det er sådan her det må være, ikke? Og det var 64 TNT'er. Der stod legit 64 TNT'er, så ja, vi skal placere det hele sådan der, og så springer vi bare hele Emils base i luften. Stakkels Emil, han har brugt så lang tid på den. Nå, i hvert fald, det her er Emils base. Farvel, Emils base. Sådan der. Vi svømmer lige hurtigt væk her. Og bum. Så springer han simpelthen. Oh my god. Okay, stakkels Emils base. Nå, jamen det var den base i hvert fald. Jeg håber du er glad, Shadis. Jeg håber virkelig du er glad. Okay, der var bare lige noget træ der. Hold da op, mand. Det var simpelthen den base. Well, ja. Det var så lidt, Shadis. Jeg håber at du er glad. Det håber jeg virkelig. Vent lige lidt. Udfordringen gik ud på sæt 64 TNT'er i Emils base for mig, så han ikke ved det fra mig. Der stod ikke spring basen i luften, der stod sæt 64 TNT'er. Nu er jeg jo kommet til at springe Emils base i luften. Ej, okay. Okay, jeg håber ikke, I siger det til Emil, at det var mig, det der. Det håber jeg virkelig ikke. Nå, i hvert fald, så nummer 8, det er simpelthen samlet æg for mig. Eller til mig. Det er jo snart påske. Det er jo snart påske. Altså, Shadis, undskyld mig. Det har været påske. Jeg ved ikke lige, om han... Altså, man plejer at sige, at julen var lige til påske. Men så er det da pokkers, at han kan løbe rundt i et rødt outfit i Minecraft. Hele året rundt, når påsken åbenbart bare var hele året. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Nå, vi skal samle nogle æg åbenbart. Og hvor i verden får man æg fra? Der er en kylling der. Har den lagt nogle æg? Det har den så ikke. Okay. Og hvad er nogen æg? Er det samle æg til mig? Det er jo snart påske. Hvor mange æg vil han have? Der er i hvert fald et her. Hvor mange? Okay, vi er på et æg nu. Er der flere æg? Please lige læg nogle æg. Altså, come on, mand. Jeg ude på æggejagt. Der er nogen derovre. Der er nogen derovre. Jeg har spurgt, var der nogen der? Nej, det er bare dens fødder. Okay, flot. Nogen æg til mig. Nu har vi samlet to. Skal vi tage tre æg eller sådan noget der? Eller, det ved jeg ikke engang, om vi kan. Hvis vi kan finde tre æg, så kan det være nice. Men kan I lige lægge nogen? Undskyld mig. Kan I lige tage alle sammen her? Små kyllinger. Altså, er der flere? Der er ikke rigtig flere. Nogen æg nogen steder. Ikke rigtigt. Og der er også en ræv dernede, så det er jo ikke så godt, hvis den spiser de her kyllinger her. Men i hvert fald, vi har fundet to æg indtil videre. Og jeg ved altså ikke, om jeg kan finde flere. Men lige nu så har vi to. Og spørgsmålet er, om det er nok. Er to æg nok til, hvis han skal have nogle æg? Ja, to æg, det må være nok. Vi har samlet nogle æg. Altså, det er basically det, som challengen gik ud på. Vi skulle samle nogle æg, og det har vi simpelthen gjort. Medmindre der er nogen herover. Der er ikke nogen herover. Ingen æg. Eller hvad? Der ligger to æg der. Okay, det er 100% nogen æg, det her. Vi har samlet nogen æg nu 100%, og nu bliver det altså nat igen. Så ja, det er ved at være sidste udkald, hvis vi vil klare alle de her udfordringer. Nå, vi har samlet nogen æg, og hvad vil han så med de æg? Det var nummer 8. Nummer 9, det er, at jeg skal bruge farve til at male på min påskeæg. Okay, så han skal simpelthen bruge noget farve. Der er et æg mere der. Okay, så vi skal finde noget farve til ham. Hvor finder man lige noget farve? Der er sindssygt meget farve herovre. Men det kan jo ikke kun være én farve. Vi bliver nok nødt til at finde mere end én farve. Men der er i hvert fald mega meget rød farve her. Sæt det ud til. Sådan der. Masser af rød farve. Og du skal lige forsvinde her. Sådan der. Bum. Dø med dig, ikke? Sådan der. Er du klar over, hvor farligt det er, det her, Shadis? Er du klar over, hvor meget jeg udsætter mig selv for ved at... Der var det ikke mere. Ved at være tjener for dig en dag. Altså, hold nu op, mand. Det er totalt farligt, det her. Jeg synes, jeg så noget farve hernede også. Gjorde jeg ikke det? Jo, der er noget hernede. Okay, det kan vi altså også lige hurtigt tage. Sådan der. Der er lige sådan noget lilla farve. Perfekt. Og så skal vi måske bruge en farve mere, hvis vi lige skal tilfredsstille ham lidt til at farve sin påskeæg. Det tror jeg måske. Hvis vi kan finde noget gul farve, det kunne være totalt nice. Altså, det ville virkelig være godt, hvis vi kunne finde noget gul. Men jeg tror... Nej, der er gul derovre. Okay, det kan vi godt lige. Vi henter lige det gule her. Der er kun én blomst, men altså, ja, så må han lade være med at bruge så meget gul, ikke? Altså, det bliver han simpelthen nødt til. Det, sådan er det. Lad os lige svømme herover. Og den gule blomst. 3, 2, 1, og... Ja, kom så. Sådan der. Godt. En gul blomst, det var det. Der er iron lige der jo. Ej, okay. Nå, det snakker vi ikke om. Det kunne vi have brugt til sådan set, der er også blå farve. Nej, ved I hvad? Nu har vi samlet nok. Det er også nat og sådan noget der. Er I klar over, hvor farligt det er? Altså, jeg tjener for en dag. Er I klar over? Der er slet ikke tænkt over, hvad det hedder. At jeg kan måske komme til skade på arbejdspladsen og sådan noget der. Jeg er faktisk teknisk set på arbejde lige nu, som tjener. Og hvis jeg kommer til skade, ikke? Hold nu op. Altså, der vil komme rigtig stor bøde til Shadis for at have udsat mig for fare midt i arbejdstiden. Altså, det vil jeg bare lige sige. Nå, vi kan ikke engang sove, fordi der er monster i nærheden. Kan I lige sådan der? Sådan. Ja, kan du så lige dø? Og så... Ja, du skal slet ikke begynde på noget, Fido. Det skal du ikke. Jeg sov. Jeg kan stadigvæk ikke sove. Altså, kom rundt, lad mig da lige få en lille pause her. Sådan der. Og
Sådan der, du dør også lige, og du dør simpelthen også lige. Og nu vil jeg gerne sove, tak. Kan jeg få lov til at sove nu? Kan jeg lægge mig i seng? Bum. Ja tak, godt, vi sover. Det ser lidt mærkeligt ud med en pil og et svær der, men det er fair nok, vi sover. Vi sover, der er ikke noget at gøre ved det. Sådan der, vi er vågne, og det er altså den sidste dag, hvor vi simpelthen kan være tjener for en dag for Shadis, fordi... Au! Prøv lige at se, jeg kom til skade på arbejdspladsen. Altså, det... Shadis, han betaler mig en stor bøde, det kan jeg da godt lige love for. Nå, i hvert fald, vi skal simpelthen til den tiende ting, og det er at bygge mig en hemmelig base under jorden. Jeg mangler gemmesteder til gemmeleje, og det er noget, som jeg godt kan finde ud af. Så det første, vi gør, det er simpelthen, at vi lige hurtigt går herind, og så tager vi lige sådan her, og der, og sådan der, og så gør vi sådan her, sådan der, og der, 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 og så gør vi sådan der. Hov, vent lige lidt, vi har jo ikke lavet det her om til farve. Vi har jo ikke lavet det her om til farve endnu, vent lige lidt. Sådan der, og sådan der. Og sådan der, og så lægger vi det bare ind i kisten til ham, sådan så at han har det, ikke? Sådan der, godt, værsgo, og æggene selvfølgelig også. Så kan han simpelthen male sin påskeæg, det var da mega, mega pænt der også lige at hjælpe ham der. Væk med dig. Og så skal vi simpelthen bygge ham en hemmelig base. Og hvordan gør man lige det? Det gør man simpelthen ved, at man tager nogle trapdoors, man tager... Upsi, jeg har ikke lavet ladders. Kan vi lige få lov til at lave ladders? Sådan der, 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 og ladders der. Godt, så gør vi simpelthen det, at hvor skal vi bygge den henne? Vi bygger den her over, tror jeg. Vi bygger den herinde. Sådan der, og så sådan her. Og så gør vi sådan her. Kan vi lige få lov der, der, sådan der. Ja, ja, det ser man slet ikke det her. Det er altså lidt en hemmelig base det her. Og så gør vi sådan her, og se her. Og så skal vi sådan set også lige hurtigt have, sådan at der for eksempel, hvad kan vi godt, hvad vil han gerne have hernede måske? Hvad vil han gerne have nede i sin hemmelige base? Jeg ved faktisk ikke, hvad han gerne vil have. Man skal i hvert fald have en kiste, tænker jeg. Og så skal vi måske lige have lagt noget gulv. Vi lægger noget gulv, og jeg ved ikke, om vi skal bygge væg. Altså, det er jo en hemmelig base, og jeg skal bygge den meget hurtigt. Altså, jeg har meget travlt. Jeg har brugt rigtig lang tid på hvad kan man sige, at være tjener for ham i en dag. Altså, der er basically gået 3 dage i Minecraft. Så det er jo sådan set ikke så godt. Jeg tror lige, vi gør sådan her, og så tager vi lige noget træ. Og så er vi næsten ved at være færdige. Spørgsmålet er bare lige, om vi mangler... Ah, ved I hvad? Shadis, han har navnet Shadis af en årsag, og det er fordi, at han er sådan... Altså, Shadis, det er jo skygge. Shade, det er skygge på engelsk, ikke? Og han behøver ikke lys nede i sin hemmelige base. Det er det, jeg prøver at sige, fordi han hedder Shadis, og ja, det er faktisk bare en undskyldning for ikke at skulle skaffe kul for at lave torches, men det snakker vi ikke om. Ja, vi skal bruge en test, og så tror jeg, vi er færdige med hans hemmelige base her. Sådan der, der, og... Der, ja tak, og sådan der. Godt, og så kan han få lov til at få det der, som vi ryddede op for ham i starten af den her video her. Sådan der, det er simpelthen hans hemmelige base, og jeg håber, han er mega glad for den. I hvert fald, venner, jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Vi har simpelthen klaret alle udfordringerne, som Shadis er kommet med, og det har været super, super sjovt. Jeg håber virkelig, at I nyder den her video. Hvis I har, smid gerne et kæmpe stort fedt like på videoen i hvert fald, og hvis I er nye på kanalen, skriv ned og subscribe, og for guds skyld også lige hop ned i kommentarfeltet, lige at skrive, hvem jeg skal være tjener for i den næste video, hvor vi laver det her. Det kunne være super sjovt, hvis I har lyst til at komme med en masse idéer i hvert fald. Tak fordi I så med, og så ses vi bare i den næste video, eller på næste livestream. Hej, hej! We'll be right back.